Det er sjovt at tænke tilbage på den her rejse, vi har været på her de sidste par år. Og hvis du havde fortalt mig for 5 år tilbage, at vi ville opstarte vores egen virksomhed, og inden for de sidste 5 år have omsat for 20 millioner, så havde jeg ikke troet på dig. Jeg havde grinet dig, jeg har sagt, at det var nærmest umuligt, det her. Vi startede vores virksomhed tilbage i 2016, og siden dengang har vi omsat for mere end 20 millioner og hjulpet mere end 2.000 danskere med at nå deres mål og deres drømme. Igennem de sidste mange år, der har vi ændret, hvad der er muligt inden for coachingbranchen. For det første så startede vi med at sælge uden at tilbyde afklarende samtaler. Ligeledes så sælger vi også dyre, eksklusive coachingforløb, ikke bare i Danmark, men i hele verden. Jeg tror, at de største kendetegn ved vores virksomhed og vores rejse, det er, at vi har fundet ud af, at der er en lettere måde at lykkes med ens virksomhed og ens liv. Vi viser vores deltagere, hvordan de leder deres liv og deres virksomhed gennem deres intuition og gennem deres hjerte, i stedet for stress og hårdt arbejde. Jeg skal tro på mig selv. Når de andre kan tro på sig selv, og Jeppe og Kasper tror på os, så det der med at tro på sig selv og at gå efter sit mål og ikke give op. Helt tilbage, helt i starten, der tjener jeg omkring 5.000 kroner. Og sidste måned, der har jeg tjent over 364.000 kroner. Altså, jeg har vokset gravantigt meget. For 2 år siden, der lå min løn på 15.000 udbetalt hver måned. Nu ligger den, omsætter vi jo 320.000 om måned. Kan hive 50.000 udbetalt løn til mig selv hver eneste måned. Og det økonomi kan her for løn, det har lige hjulpet min personale med at være gældfri. Har trykket min mor ud fra et fabrikjob, sin treholdsskift. Jeg nyder det så meget, når jeg sætter det hele. Og jeg vokser, og jeg udvikler mig, jeg opnår mere. Det er bare frihed. If you talk to Kasper and Jeppe, their lives have changed. They have helped so many people. They truly have. If you were to be involved in the material that Jeppe and Kasper have, your life will definitely change. Sit down and talk to them. Set a goal. Set a target that you're going to go, where you're going to go, what you're going to do. And I'm going to tell you, those two men can help you. They're exceptional at this. They truly are. Yes, welcome to vores verden.